Ja, hvor mange af jer er helt nye kender slet ikke? Har jeg aldrig set det her symbol før, at blive rækket hånden op? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, det er godt. Så vi kører som sagt i cirka 45 minutter. Så holder vi pause. Cirka 10 minutter i, så tager vi 20 minutters pause. Og så kører vi igen 45 minutter. Så det her symbol, det er et af de sidste, Martinus han har... Kan I alle sammen høre mig? Er der nogen, der ikke kan høre mig? Den er altid god, ikke? Og den kan jeg række hånden op, hvis I kan høre mig. Nå. Så fordi der er så mange, der ikke har set det her symbol før, så tager vi lige stille og roligt og navngiver alle de forskellige dele af symbolet, og så forklarer vi lige, hvad de betyder, ikke? For lige at lave lidt overblik, her har vi hovedsymbolet, som Martinus har lavet. Det symboliserer jo altså hele verdensalvet med XX, det evige, alle de evige gudesønner rundt om i de her hvide kugler. Og så har vi det skabte her i udviklingsspiralen, de seks udviklingsriger. Hvis vi zoomer lidt ind på det, så kan vi se, at jordkloden er i denne udviklingsspiral, på vej frem i udviklingen i spiralkredsløbet. Her har vi så den her stjerne, som symboliserer et sted i udviklingen, hvor jordkloden får kosmisk bevidsthed. Den er ikke helt der endnu. Martinus siger, at det tager cirka 15 minutter. Jorden er ved at få kosmisk bevidsthed, det tager jorden cirka 15 minutter, før den har fået kosmisk bevidsthed. Men det er altså jordminutter, jordblodminutter. Så jordblodvæsenet oplever tid på en helt anden måde, end vi gør. Så det svarer til cirka 2-3.000 år, siger han. Altså, han siger et sted 3.000 år, et andet sted siger han, jamen det kan også være, det tager 2.000 år. Så 2-3.000 år er de her 15 minutter for jordkloden. Altså det 2-3.000 år for os menneskeår, ikke? Vi som mennesker befinder os så her på jordkloden. Der er en vis jordmenneskelig bevidsthedskategori, som er rundt om jordkloden. Den her blå stjernehimmel med stjerner på, den symboliserer tankeklimaerne, eller de jordmenneskelige bevidsthedskategorier. Hvis vi nu skulle prøve at zoome ind på den her og se, hvad det er for nogle tankearter, vi har. Vi kan lige se overgangen igen her. Vi kan se, orange jorden er i overgangen fra det orange til det gule, altså overgangen fra dyreriget til menneskeriget, ikke? Er der nogen, der slet ikke kender til Martinus' farvesymbolik? 1, 2, 3, 4. Okay, godt. Martinus bruger gennemgående de her seks farver, som vi kan se rød, orange, gul, grøn, blå og lys indigo farve til at symboliserer de seks forskellige riger, som er udviklingsspiral, altså i den skabte verden, den timelige verden. Hver farve har to aspekter, et energiaspekt og et rigeaspekt. Hvis vi ser på rigerne først, de seks riger, så er der planteriget, rød farve, dyreriget, orange farve, det rigtige menneskerige, gul farve, intelligensriget, det kalder man også visdomsriget, det grøn farve, og den guddommelige verden er blå farve, og lys indigo farve er salighedsrige. Energiaspekterne er som hovedregel kan man sige, at hernede er de fysiske riger, og heroppe er de åndelige riger. Altså fysisk verden hernede, åndelige verden her. Altså mineralrige, planterige, dyrerige, og så jo menneskelige rige er ligesom den sidste del af dyreriget. Inden vi får kosmisk bevidsthed, så går vi ind i den åndelige verden, usynlige verden for os her, altså en ikke-fysisk verden, som er heroppe, de tre riger her.
Energiaspektet af de seks farver, det er så rød farve, det symboliserer instinkt energi. Det er sådan anelsesevne. Den orange farve symboliserer tyngdeenergien. Det er den dræbende energi, det er eksplosionsenergi, varmen. Det udvidende princip. Den gule farve symboliserer det sammentrækkende princip, det er følelsesenergien, det er det kølende effekt i verdenshallen. Så har vi den grøn farve intelligensenergi, blå farve intuitionsenergi, og lys indigo er så salighedsenergi eller hukommelsesenergi. Vi kan altså se, at jordkloden er ved at få kosmisk bevidsthed, den er på den her vej ind i sin udvikling. Altså, der kommer mere og mere gul, mindre og mindre orange. Den overgang kan vi se også her. Der kommer mindre og mindre orange, mere og mere gul. Så vi er ligesom zoomet ind i, det, i den overgang, som er, som vi så før på det foregående symbol. Her har vi så dyreriget igen. Her har vi... Men her, hele det her afsnit, de her to afsnit, det er de lykkelige ægteskaber zone. Det er det, hvor man er glad for at være gift og sådan noget, og børn, og det er bare fedt. Så har vi de ulykkelige ægteskaber zone. Det er ligesom, at han prøvede det der med børn og film, så mange gange det hænger ind ud af halsen, så er man ulykkelig. Fordi man er stadigvæk i formen, men man kan ligesom, man er midt af den, og man vil gerne af med den. Ja? Så at man er ulykkelig, man kan ikke komme med en lille. Fordi hvad skal man gøre i stedet for, ikke? Så har vi ufrugtbarhedens zone her. Det er så, man kan godt lide at bo for sig selv, for eksempel. Man er stille og roligt, der skal ikke være nogen til at forstyrre og distrahere hele tiden. Men også det, at man ikke har børn. Man har ikke nogen begær efter at få børn og en stor familie og sådan noget der. En stor børneflok, vel? Ufrugtbarhedens zone kalder Martinus den. De tre zoner, det er så de jordmenneskelige zoner, hvor de her bevidsthedskategorier er i, de jordmenneskelige bevidsthedskategorier. Så kommer vi så også ind i det rigtige menneskerige. I kan se stjernen her går igen fra før, ikke? Den kosmiske fødsel, hvor kloden ligesom var ved at komme hen til stjernen. Det er den samme stjerne, det er det samme sted i udviklingen. Det er indgangen til det rigtige menneskerige. Det, der går igen i det her symbol, I kan se, altså, det er tankeklima, ikke? Tankearter, alle dem her. I kan se, vi er det timelige, fordi at der er en begyndelse, og der er en kulmination, og der er en afslutning, ikke? Det vil sige, det er ikke noget, der var ved. Det er ikke evigt. Vi har det evige herovre. Det hvide. Bruger Martinus altså om det evige x1. Så har vi en skabeevne, og vi har prostrukturer her, de grønne og de gule. Og så har vi alt det skabte her. Alle fysiske lemmer, alle de her tankearter. Forskellige tankearter, vi har. Og det her symboliserer, altså her, symboliserer sig så overgangen. Altså, hvor er vi i udviklingen? Hvis vi lige skal navngive de her forskellige elementer af symbolet, så kan vi se, at Martinus kalder det her genfødelsesprincippet. Dobbelt hankønsvæsen i renkultur, og så dobbeltpolighedsbegyndende kapacitet. Vi kan se her, at den grønne farve er dominerende, og efterhånden som udviklingen støder frem, så aftager den grønne farve, og den gule farve vokser. Det betyder, at i mandens primære pol er bestemt af det fysiske fremtræden, det vil sige min fysiske legeme. Bestemmer, hvilken polen man er. Altså primær polen, ikke? Her er den grøn, det vil sige, den mand. Det grøn, det er også intelligensenergi. Vi kan se, at den gule er den sekundære pol. Og den vokser sig altså ham som udvikling skriver frem. Det vil sige, mens sekundære pol, altså deres følelser, gul symboliserer følelse, deres sekundære pol, når den vokser, så får de mere og mere evne til at føle og bruge følelserne.
og ikke bare logikken det, og tænkeevnen, at det er mænd, jeg er gode til helt og bare tænke logisk, ikke? Så det er sundt for mænd at mærke deres følelser og bruge den der følelsesmæssige intelligens også. Rigtig sundt. Selvfølgelig er det på lignende måde med kvinder. Har vi hunkønsvæsen i renkultur hernede, hvor den er overvejende gul, altså overvejende følelsesenergi. Efterhånden vokser den sekundære pol i kvinden, som så er intelligensen. Evnen til at tænke logisk, resonere logiske tanker. Og indtil den kommer op i balance der. Så det er så det, Martinus kalder dobbeltpolen. Dobbeltpolethedens begyndende kapacitet. Altså der er mere og mere dobbeltpolethed til rådighed i bevidstheden på kvinden og manden. Ikke? Så til sidst bliver de menneskekøn, at de lige. Vi har den jordmenneskelige organisme. Kan I se, hvis jeg peger med den her hvide her? Ja. Nogen, der ikke kan se den her hvide her på den orange? Nej. Det her element på symbolet, det symboliserer eller tydeliggør ligesom, hvordan der er en kulmination af det fysiske legeme her. Det vil sige, de væsner, som er her udviklingen på det her udviklingstrin, har et meget robust fysisk legeme. De er gode til sport, de kan arbejde, mure, tømme og sådan noget. De virkelig har sådan en de seje. Efterhånden som udviklingen skrider frem, så bliver det her fysiske legeme, det bliver mere og mere forfinet i hjerne- og nervestruktur til at gøre så meget fysisk hårdt arbejde, men mere intellektuelt arbejde. Det ser vi også meget med, det er jo meget med folk i dag, hvor de sidder og kigger på en skærm, de skal sidde og klikke bare på computer. Det skaber jo en lidt ubalance, de er nødt til at sidde der og cykle nogle gange og gå og hæve sænkebord og sådan noget, ikke? Men efterhånden som udviklingen skrider frem, så det her længe vi har fysisk, det bliver meget, meget mere forfinet i nervestrukturen. Slet ikke klar hårdt arbejde mere. Men det kan tænkeevnen, så centralnervesystemet styrkes og bliver mere og mere forfinet i funktion. Og det er det, den her aftagenhed af den orange, altså tyngdeenergi i drevet princip, det er eksplosionsagtige energi, tyngdeenergien, det aftager det og bliver mere og mere forfinet, men vi har overtaget den gule her, vi er altså lige tilbage til. Så det er altså den jo menneskelige organisme. Det her kan kaldes det dræbende princip. Og det er der, hvor det faktiske mord og drab, altså selve aflivningen, finder sted her. Det er slagterhuse og sådan nogle der, alle de der steder, hvor mord og sådan noget. Selve mordet, lige der, hvor det finder sted, det er det her tankeklima. Så de døds- og lidelsesbefordrende tankearter, det er så alle de tankearter, som leder op til drabet. Jeg vil lige læse, hvad Martinus skriver om det. Det er de tankearter, som giver årsag til, eller de der døds- og lidelsesbefordrende tankearter, de kommer af skinsyge, jalousi, misundelse, brødnid, begærlighed, røveri, bedrageri, hævn og magtsyge. Så det er ikke det fine tøj, jeg er på der, vel? Når vi tænker på den måde der. Heldigvis er der en slutning her. Den kan vi se, den slutter lige inden, hvad hedder det, de to sidste afsnit, altså lige inden, hvad hedder den der, frugtbarhedens zone, det hedder den, ikke? Ufrugtbarhedens zone, ikke? Så er vi hårdmods og gærighedens tankearter. Det synes jeg altid ligner, det er sådan nogle små kartofler, der er inde der, ikke? Nogle gange, så kan jeg ikke lige huske, hvad er nu der. Men det er sådan nogle kartofler.
Ja, men hvad er det med hummer og gærhed at gøre? Det ved jeg ikke, men altså, det synes bare, det ligner kartofler. Hvis man har sygt efter kartofler, så er man hummer, eller ja. Men jeg vil lige læse, hvad Martinus siger her. Hormods og agerighedens sangarter symboliserer selvdyrkelse. Og så definerer han hormod som en overvurdering af sin egen mentale, fysiske kapacitet. Det er også en overlegenhedsfølelse. Man praler med sin falske kapacitet. Man har et begær efter at blive dyrket og æret og anset. Og det affører sig forfængelighed, pyntesyge, snopperi, selvglæde, bagtagelse og nedsættende omdømme om andre. Det er det, vi kender som rygtespredning, ikke? Sladderpres og alt det der. Så det er altså hovmodus og gærlighedens tankearter. Heldigvis dør det også ud. Så er de rigtige menneskers fødselsvæger. Det symboliserer polforvandlingens virkninger, og der er en mangfoldighed af skilsmisser, ulykkelig forelskelse, skinsygdramaer, selvmord, seksuelle afsporinger, perversiteter, sadisme og lystmord, pyromani, kleptomani og endnu flere afsporinger. Jeg ved ikke, om nogen af jer så den der spotlight, der filmet var for et par dage siden med de katolske præster i Boston. Altså det er jo det her tankeklima, ikke? Seksuelle afsporinger for eksempel. Altså, de seksuelle afsporing, det er en funktion af dobbeltpolighedens vækst, der gør, at vi kommer ud i de her seksuelle eksperimenter og sådan nogle ting. Ikke? Men så har vi langt om længe nogenlunde behandlet tankeklima her. Næste kærlighedens tankeklima, eller næste kærlighedens besøg, begynder til synekomst. Vi kan også se, at det har nogle helt andre farver end de andre der. Det var sådan lidt mærkelig jordet, krumsig, kartoffel, rød og sådan noget. Deformt noget. Ikke? Vi har lidt mere struktur på det. Vi kan se, at vi ligesom har nogle stråler, blå stråler ned, blå farve, intuition. Vi har nogle flammer i de grønne der, og sådan en overgang til det gule. Ikke? Altså balancen mellem følelse og intelligens, som Martinus jo også definerer kærlighed som. Og så de der flammer, altså der er noget varme der, noget næste kærlighed. Vi kan se, at den starter hernede i de lykkelige ægteskaber, så er der en lille smule næstekærlighed, og så vokser den ellers efterhånden, som udviklingen skrider frem. Og vi kan ikke se, hvor den kulminerer. Vel, det må vi gætte på. Så har vi dyrets kunst. Jeg vil lige læse om den der næstekærlighed, fordi at jeg synes, den er meget vigtig, den der. Den er meget, også, har, ligesom vi kan se, den centrale symbol, ikke? Og den er den største, altså han har givet den mest plads på symboler. Næstekærlighedens begyndende til synekomst. Den udvikler sig i samklang med dobbeltpoligheden, og det er en befrielse fra alt det såkaldte onde. Det er at elske sin næste som sig selv, uafhængigt af køn. Det er den kærlighed, der ikke søger sit eget. Det er den kærlighed, der får sit ophav til hellere at give end at tage. Det er den kærlighed, der får sit ophav til at give, tilgive, ikke blot 20 gange, men 70 20 gange 7 gange. Og det er faktisk 490 gange dagligt, ikke? Er det ikke det, der står i Bibelen? Man skal tilgive 7 gange, 70 gange dagligt, ikke? Hvis man regner lidt på det, 450 gange dagligt, så skal man lige sige, divideret med 24. Ej, så siger vi, at vi sover 8 timer. Hvad er der så tilbage? Så er der 16 timer tilbage, ikke? Så skal vi sige, 450 divideret med 16, det er 1, 2, 3, cirka. Det er så 30 gange timen, det er hver anden minut. Altså, det er ikke bare sådan en gang imellem, når man har det dårligt, det er hver anden minut. Der kan man selvfølgelig altså sove lidt længere, så skal man ikke. Så skal man bare gøre det endnu mere, ikke? Så skal man sove mindre, så behøver man ikke gøre så meget. Nå.
Jamen, det kan vel ikke være meningen, at man skal regne på det. Så tror jeg, det vil være halvhjertet. Ej, jeg ved, hvor meget man kan nøjes med. Det er jo ikke meningen. Svært om. Nej, det kan være noget om. Ja, det er en pointe. Nå, men det er jo altså den kærlighed der. Det er den kærlighed, der får os til at tilgive, altså tilgivelse. Det er den kærlighed, der er det absolut eneste, som totalt kan opløse det onde. Det er den kærlighed, der er et med Guds alkærlighed, og det her er følgende evig lys, der vibrerer skjult eller synligt i alle. Det er den kærlighed, der er det lys, der får alt mørke til at vige. Det er denne guddommelige lyses tilstand, Gud giver væsenet igennem dets oplevelse af mørket. Sønnens liv bliver guddommens liv, og sønnen føler sig et med sin fader, og identisk med evigheden og uendeligheden. Det er jo et dejligt tankeklima at være, ikke? Altså et med evigheden og uendeligheden. Altså hvem har ikke lyst til at være sådan et tankeklima? Og den er der. Undtagen lige i begyndelsen, ikke? Er det lykkelige ægteskabszone, der er der ikke nogen næstkaldede. Der er vi meget inde på, men så begynder den, og allerede der i anden trin af lykkelige ægteskabszone er der næstkaldede. Så er vi dyrerigets kunst. Hvad siger han om det? Kære Martinus her, han siger, han giver os en definition på kunst. Han siger, kunst er en slags udtryk for udviklingstrinets højeste idealer. Det er et udtryk for udviklingstrinets højeste idealer. Altså vikingernes højeste idealer, det er jo det der med, hvor mange folk, fjender, kunne de dræbe, ikke? Når de var på togt. Og så kunne de lave noget kunst om det, og alle... hvor mange der er dræbt, og skulle det graveret ind i bager, eller hvad de nu gjorde dengang, ikke? Skjoldet, stod på skjoldet, hvad det, hvor mange der havde dræbt, ikke? Det er jo kunst, men det er der, det er der, de er. Vi er på et andet udviklingstrin. Så hvad er vores udviklingstrins højeste ideal? Det højeste ideal, og det er forskelligt fra udviklingstrin til udviklingstrin, ikke? Men det er det højeste ideal, der hvor vi er. Når vi giver udtryk for det, så siger Martinus, det er sådan, han definerer kunst. Det dyriske kunst, den lovpriser det dræbende princip i dets forskellige grene, ligesom den lovpriser parringssympatien eller forelskelsen, som om den er virkelig eller absolut kærlighed, selvom den nærmest er en modsætning til absolut kærlighed. Den dyriske kunst vil blive afløst af den menneskelige kunst, som i stor udstrækning vil danne symbolik over kommende realiteter, der er utilgængelige for naturel fysisk gengivelse. Altså det er svært at gengive den her nye kunst. Men motiverne for denne menneskelige kunst vil i særlig grad være strålerne for Guds evige lys i alle dets livgivende forgreninger igennem verdensalt. Altså motiverne for denne her nye kunst, menneskelige kunst, det er strålerne fra Guds evige lys. Hvad er Guds evige lys? Altså, det evige lys. Der er noget evigt, som lyser. Det er et livgivende princip, ikke? Så det er måske noget med nogle glas, og solen reflekterer sig i glas. Så kan det sådan, man kan udtrykke noget fysisk med det, ikke? Gennemsigtigt, reflekterende. Så er det religiøse princip. Den lysende figur symboliserer verdensgenlysningsprincippet bag verdensreligionerne. Da disse er baseret på overdimensionerede følelse, altså verdensreligionerne, de er baseret på overdimensionerede følelse, må de nu generere til fordel for religiøs videnskab, der også bliver trygt som åndsvidenskab. Denne religiøse degeneration afføder i første instans materialisme og gudløshed, der igen befordrer mørkt skæbne, krige, mord og drab. Plus mangfoldighed af andre lidelser.
Så det er så altså trosprincippet, ikke? Altså man har nok med at tro her. Det religiøse princip, det er at tro, det er ikke videnskab. Altså nu har vi jo ateistisk, udviklingstrin, hvor de fleste af os, vi skal ligesom have det ind fra videnskab, før vi tror på det. Problemet er bare med videnskab, at mange af de hypoteser, de kommer med, det er jo stadigvæk tro. Det er altså højt, det er jo sandsynligt gjort tro, men det er jo stadigvæk ikke viden. Altså, vi ved det jo ikke 100%. Det er meget, meget sandsynligt, at det er sådan. Men det er stadigvæk tro, selvom de kalder det videnskab, naturvidenskab. Ikke? Her har vi så den psykiske sanseevne og højpsykisk magi. Martinus, han siger, at magi, det er psykisk begavelse. Så når der står højpsykisk magi der, så kan vi også læse det som højpsykisk begavelse. Altså talent for at kunne se det usynlige og sådan nogle ting der. Clairvoyance, det er transetilstande, materialisation og dematerialisation, bevidste, viljemæssige udskillelser af det åndelige legeme fra det fysiske, samt evnen til at opleve denne tilstand og huske oplevelsen, når det fysiske legeme atertages i besiddelse af dets ophav. Altså det er det der med, at man kan rejse ud og se nogle åndelige verdener, og så kan man komme tilbage igen og huske det. Altså man er bevidst om det, ikke? Den evne der. Mirakel, helbredelse, telepati, organisk fjernsyn, organisk fjernhørelse med mere. Efterhånden, så den udvikler sig her på de højere udviklingstrin, så bliver det også til bøndens kraft. Det er det her tankeklima, man bruger i bøndens kraft. Altså vi kan se hernede, der er det sådan lidt mere grumset rødt og sådan noget, ikke? Det er sådan noget voodoo og sådan nogle ting der, for eksempel. Og dyr, kan se, den har dybe rødene i dyreriget, ikke? Hajer, så de har jo et magnetfelt, hvor de kan sanse andre fisk, som også har magnetfelt. De kan simpelthen sanse magnetfelter, så det er jo en slags psykisk sansebegavelse. Så det bliver, en haj bliver for eksempel irriteret, hvis den kan mærke, hvis det er en dykker dernede, og dykkerne er bange, så kommer der sådan nogle zigzag i magnetfelter i dykkeren. Hvis dykkerne er så for tæt på hajen, så bliver hajen irriteret, og den kan mærke det der uharmoniske angst noget, ikke? Og så er hajen jo farlig, hvis den irriterer. Så hvis du er nede og dykker med hajer, når du så skal du bare slappe af, fordi hvis du er bange, så er de farlige. Men så har vi også det voodoo og sådan nogle ting der, hvor man sidder med en dukker og sidder og trykker det der sort magi, ikke? Og tænker under om andre og sådan noget. Det er også det her syge sansevne. Men efterhånden, så bliver vi udviklet, og så har vi jo mere og mere næstekærlighed. Så når vi kommer hen og kulminerer, så begynder vi at bruge bøndens princip. Altså vi begynder at bruge bønden jo. Her, der er mange, der bruger bønden her, ikke? Og det her tankeklima bliver så brugt af åndelige væsener, som ikke er inkarneret til at opfange vores bønder. Det er lige de her frekvenser. Man kan også forestille sig de her tankeklima som ligesom forskellige frekvenser på radioen, ikke? Man kan stille sig ind på forskellige frekvenser. Så hvis man skal høre de levende væseners bønder, så er det altså det her tankeklima, at de her væsener med kosmisk bevidsthed, som lytter til bønderne, altså som er Guds ører og øjne, som opfanger det, vi beder om, ikke? De bruger den her frekvens, det her bøndens tankeklima, højpsykisk magi. Det er det, der hedder forsynet, ikke? Ja, ja, det er det. Ja. Det kalder han det også. Og så kommer vi til den store fødsel. Og så er vi så inde i det rigtige menneskerige. Vi har ligesom over den der fede streg her, vi sætter den lidt mere fed end de andre, ikke? Det vil sige, at vi kommer så ind i et nyt rige, nemlig det rigtige menneskerige. Det her tankeklima i begyndelsen, det er sådan meget med, ligesom det her tankeklima, de kører sideløbende med hvad hedder det, naturvidenskab for eksempel. Naturvidenskab bliver efterhånden til åndsvidenskab, altså det bliver en videnskab. Det bliver
Ja, det kommer an på, hvad man bruger som hypotese. Hvis man bruger noget, man vil undersøge tankens kraft eller hjernebølger, når man er afslappet og sådan noget der, så er man jo inde på det åndelige område, det vil sige, så er det jo egentlig åndsvidenskab, selvom man bruger videnskab til det, ikke? Man kalder det bare neurovidenskab, for eksempel. Og så har vi talsmand den hellige ånd, Guds ånd i ren kultur. Og jeg synes lige, at jeg skal læse den der med den store fødsel. På polfigurerne ser vi, at det er de der grønne og gule der, dobbeltpoler herovre, ikke? De der to der. På polfigurerne ser vi, at mand og kvinde ikke eksisterer mere. Den højeste ild, som er Guds ånd. Den højeste ild i dem, altså de levende væsener her på det udviklingstrin, er ikke mere en parings- eller forplantningsakt, men udløses i dem som en altoverstrålende gensidig gennemstrømning af hinandens højeste sympatiske følelser, koncentreret i en urokkelig, åbenlys kærlighedskontakt mellem parterne. Menneskene er blevet en verden af lysende væsener, vi kan kalde stjerner, i Guds strålevæld. Og så har han så sat stjernen der. Så på det udviklingstrin, så er vi alle stjerner i Guds strålevæld. Det vil sige, at vi er et med guddommen. Vi er bevidst, dagsbevidst et med guddommen. Vi er dagsbevidst et med vores evige jeg, evigheden. Hver gang vi har problemer, kan vi gå ind i os selv. Vi kan finde løsninger på alle problemer. Vi kan hjælpe alt og alle. Vi har alle kærlighed, ikke? Så, og det er så indgang til det rigtige menneskerige. Det er jo et dejligt sted at være, ikke? Ja, det er juleaften hver dag næsten, ikke? Så har vi talsmand den hellige ånd, Guds ånd i ren kultur. Vi kan se, der er igen den der blå farve, der stråler ud, intuitionsenergi, og balancen mellem det grønne og det gule. Derude altså næste kærlighed, balancen mellem intelligens og følelse. Korset symboliserer for Martinus fuldkommenheden, det er den måde, han bruger det på. Altså det er et fuldkommen tankeklima. Og de væsener, som opsnapper alle vores bønner, det er jo så de væsener, som har kosmisk bevidsthed, og som lever på det åndelige plan, og de er så besjælet af den her Guds ånd i rekultur. Så de er et med Gud, det vil sige, det er et organ af guddommen, det er en forlængelse af guddommen. Vi kan se, at den her lille her symboliserer reinkarnationens ophør, og det betyder, at vi ikke mere inkarnerer i fysisk materie. Og så har vi materialisation og dematerialisation, den sidste gule der. Det symboliserer så det nye organismeprincip, som overtager for det orange herover det fysiske læme, tyngdelæme. Nu overtager den gule, altså følelseslæm, det hedder det materialisation, så dematerialisation, princippet. Det vil sige, at fordi at reinkarnationsprincippet ophører her, så kan vi via tankens kraft materialisere et læme, som er en lavere frekvens, så kan gå ned på de lavere dimensioner og opleve ting og gøre ting på en servicemission og hjælpe nogen. Og så når vi er færdige med den mission, så kan vi dematerialiserer det læme fra den lavere dimension, så det kommer op på det højere dimension igen, hvor vi hører hjemme i udviklingstrinet, ikke? Så vi behøver ikke at blive født af kvinder mere og gå igennem hele den der meget langsommelig, besværlig proces med 9 måneder og opvækst og ind til, hvor mange ting kan der ikke gå galt, når man vokser op og alt det der. Og så når man er 30, har man gennemlevet alle sine tidlige inkarnationer, så er man klar til sin inkarnation og lære noget nyt sådan i princippet, ikke? Så det kan vi bare gøre sådan her. Det betyder ikke, at det er langt fra os. Vi kan stadig øve os nu, fordi de talentkerner, vi faktisk bruger til at materialisere længe, det er vores tænkeevne, vores tanker. Vi kan inkarnere tanker i vores bevidsthed. Vores energifelt kan vi inkarnere tanker og diskarnere tanker. Hver gang vi tænker en tanke, så inkarnerer den frekvens, som tanken er på i vores energifelt, og så diskarnerer den, når vi holder op med at tænke på tanken.
Det der talent for at tænke tanker, det er faktisk, at vi træner og materialiserer og dematerialiserer. Det er samme talent, som efterhånden udvikler sig til, at vi kan materialisere et helt legeme. På et andet plan, opleve med det legeme, gøre nogle ting, hjælp guddommen. Altså, vi er jo vidt med guddommen her, skal jeg huske på. Det man så ser, der går tilbage til vores hjemmehørende livszone, ikke? Det, der er interessant, det er, hvis I ser, hvor den her hovmod ophører, altså selvdyrkelsen, den hører op her. Kan I se det? Den slutter her, ikke? På det her udviklingstrin. Der, hvor selvdyrkelsen slutter, der begynder den kosmiske fødsel at tage til. Det vil sige, her begynder man uegennyttigt at dyrke videnskab. Hvis man er videnskabsmand, men man er stadig på det lidt, måske her, altså de fleste mennesker er, ifølge Martinus, på de her to udviklingstrin. Der er meget få, som er heroppe. Det er jo måske mindre end, ja, det ved jeg ikke. Det gik 3%, det ved jeg ikke. Men der er meget, endnu mindre der her jo. Martinus selv var jo her, for han er kosmisk bevidsthed. Og han siger, at der var kun ham, og så var der Jesus, der var på det her udviklingstrin, ikke, som verdenskanalyser. Men efterhånden, som vi går frem i udviklingen, så kommer vi alle sammen igennem den her kosmiske fødsel og får kosmisk bevidsthed, altså vi er et med guddommen. Og Martinus siger, at vi behøver ikke at tage til andre kloder, inkarnere på andre kloder nu, fordi at, der er en åndsvidenskab her nok til, at vi kan træne vores tænkeevne med at tænke de her evige tanker igennem, som Martinus har nedfældet i åndsvidenskaben, altså i det tredje testament. Vi kan træne vores tænkeevne så meget, at vi er i stand til at nå frem til kosmisk bevidsthed her på den her jord, den her planet. Ikke? Man kan også forstå det her symbol, når vi ser her Martinus. Martinus for eksempel, hans udviklingstrin. Kosmisk bevidsthed. Vi kan se, at der er nogle flammer herovre. Ikke? Vi har en dobbeltpolet mand og en dobbeltpolet kvinde, og der er nogle flammer her, som er meget fine, grøn-gule flammer. Altså en ild, den højeste ild, som er i mødet mellem to mennesker på det udviklingstrin. Så kommer der ligesom nogle flammer, noget vildt lys og nogle flammer ud her, sådan en flammehav her. Det symboliserer, at alle de levende væsener, som er på de her udviklingstrin, hvor de her flammehav er, de kan ikke være uenige. Fordi de er jo et med Gud. Hvis de alle sammen er et med Gud, så er der jo ikke nogen uharmonisk diskussion af noget som helst, fordi de kommer ligesom fra den samme kilde og er bevidst om det. Så er der ingen uenighed her. Vi kan se, at Martinus, som er på det her udviklingstrin, han er i stand til at tænke de her forskellige tanker, som er her. Vandret. Ikke? Meget forfinet fysisk legeme, der er meget lidt drab. Det der meget lidt drab, det kan for eksempel være, hvis han skal ud og køre et sted hen så med sin bil, og så er der masser af insekter, der rammer bilen. Det kan man ikke undgå. Der vil altid være et vist drab, som man ikke kan helt undgå. Meget næstekærlighed, alkærlighed her. En lille smule kunst. Meget lidt ved at dø ud her. Og så er der jo bønstankeklima her. Og godsens bevidsthed. Og det her tankeklima. Så det er en person, som er på det her udviklingstræn, for eksempel Martinus, er meget interesseret i det her fuldkommenhedstankeklima og materialisation og dematerialisation. Altså, hvordan kan man dematerialisere sit legeme og materialisere det? Det vil være spændende for en person på det her udviklingstræn, og også selvfølgelig af næstekærligheden. De ting, som ligesom er uddøde eller ved at uddøde, de er ikke så interessante. Det fysiske, noget med drab eller kunst, det er ikke så interessant der. Også det med bøndens principper og psykisk tankeklima der, det er heller ikke så. Det er også ved at tage af. For eksempel, hvis vi har et væsen, som er på et andet udviklingstrin, det psykiske tankeklima her kulminerende, det kan vi se, de har ikke opnået kosmisk bevidsthed endnu. Men
at de kulminerer den her psykiske sanseevne. Det er for eksempel sådan nogle mennesker, som kan se energifelter og opleve forskellige åndelige dimensioner, som altså usynlige dimensioner, som ikke er sanseindtrykken kommer ikke fra det fysiske legeme. Og det vi så i anden afdeling, så vi begynder at kigge på de her lidt forskellige energifelter, hvordan folk ser dem forskellige, også hvordan Martinus faktisk ser dem. Han ser jo det her ufærdige menneskes aura på den her måde, og han har så tegnet det symbolisk, ikke? Her det ufuldkomne menneske. Vi ser, der er en masse forskellige lag af energifeltet. Som ligesom det er sådan en russisk dukke ind i hinanden, ikke? Vores største energifelter. Og så har han igen symbolisk det fuldkomne tankeklima og det fuldkomne menneske. Og vi kan se, at han siger, at energifeltet for det fuldkomne menneske, altså det mest fuldkomne energifelt, det er altså kugleformen. Og det har han ligesom, han er jo ikke blevet helt færdig med det, men det er ligesom kugleformen, som er det mest fuldkomne energifelt. Og de andre er jo så tegnet symbolisk, kan vi se her. Hvis vi lige kigger på det her psykiske tankelema, vi kan se, at der er jo lidt drab, lidt fysisk lægeme her, meget for fine fysisk lægeme, de er næsten dobbeltpolet. Der er den der, de der seksuelle udfordringer, der eksperimenteringer så længe ved at dø ud, det er ikke så interessant for det her væsen på det udindstring her. Der er næste kærlighed, er meget interessant, og den vokser, altså den der alkærlighed, hvor man elsker det foretrukne, og ikke foretrukne lige meget. Kunsten har man ligesom været igennem og blevet med af, den ved at dø lidt ud. Det er måske sådan noget, man kan godt nyde en god film, hvor der er en skurker en helt for eksempel, men det er ikke sådan, at skurken bliver dræbt til sidst. Det er mere sådan, at skurken og helten bliver venner, og der sker ligesom en forsoning og en tilgivelse. Altså det bliver lidt mere win-win, i stedet for det der konkurrencepræget, der er en taber og en vinder. Og hvis man kan udtrykke det i kunsten, i filmkunst for eksempel, så vil det være interessant for en person her. Religiøs videnskab, troen er ikke så interessant. Den naturvidenskab er mere interessant, som jo leder til den kosmiske fødsel. Efterhånden så den smelter sammen med åndsvidenskaben. Og så det her fuldkomne tankeklima er også begyndende. Ja. Skal vi tage nogle... jeg hopper ikke ind i anden afdeling, der er lige et par minutter tilbage, så er der gået 45 minutter. Hvis vi kan tage, hvis der er nogle løse ender eller spørgsmål eller kommentarer, så kan vi godt tage det nu her. Og så ellers holder vi en pause indtil klokken 10 minutter over 4. Ja? Jeg undrer mig lidt over, at sammenhængende lægen for psykiske evner, det holder op igen. Det ja. Er det fordi, at man holder op med at være fysisk? Altså, du spørger, er det her psykiske tankeklima? Ja. Du undrer dig over, hvorfor den holder op her? Ja, hvorfor den holder op igen? Ja. Jeg tror, det er noget at gøre med, og det er et gæt. Jeg har ikke noget svar på det. Så, men jeg tror, det er noget at gøre med, at man kulminerer i det der med at kunne se en hel masse dimensioner. Og det har været interessant i en hel masse inkarnationer. Man kan se ud af, at reinkarnationsprincippet er herude, symboliseret ved de der lyslæler og lille akker. Det betyder ikke bare én inkarnation her, to, tre. Der er mange inkarnationer herude, ikke? Det er symbolisk. Det vil sige, at det her det kan være hundredvis af inkarnationer. Det er bare det her lille trin her i kulminationen. Det vil sige, at man er virkelig... udlevet den der sult efter at opleve på ikke-fysiske dimensioner og kunne se ting som åndelige energifelter og bønden også er blevet udviklet til et niveau, så man ligesom har mere personlig samtale med evigheden. Ikke? Så
der har man så ligesom gået over og sige, man kan mærke dagsbevidst, at man er ét med guddom. Altså ét med faderen, ét med sit eget evige jeg. Så det er det, som ikke har nogen begyndelse. Det er det, man er ét med. Det kan man mærke dagsbevidst, den der tilstedeværelse. Det vil sige, når man er mæt af det, så bliver man sugen efter noget andet. Det er, at man er i den tilstand hele tiden. Man er hele tiden, for det er ikke noget, der ligesom der giver en mere tilfredsstillelse, end at bare mærke, at man er ét med det evige. Og så uddør det. Man er ligesom udlevet det. Det er ligesom ens livret. Man har spist den der livret i hundredvis af inkarnationer, og så er man ligesom, okay, nu er det, kunne jeg godt tænke mig en anden livret, ikke? Men det er ikke lige min livret mere. Så går man efter den der. Svarer det nogenlunde? Ja. Jamen, det er jo noget med, når man har en fuld udviklet intuition, så er det jo overskyldet. Det er jo, det er jo langt mere interessant. Ja. Ikke? Ja. Så har du et spørgsmål, der har svaret med det samme. Ja. Og så før er de der psykiske et eller andet indfald, eller sådan, ja. De er jo ikke interessant længere. Nej. Men det er også bønden, så bruger det også til bønden jo. Så hvis du ligesom, i stedet for, man kan forestille sig, i stedet for at bede, fadervor, eller hvordan man nu beder, så bliver det mere sådan, at man har samtale på indersiden, ikke? Så det er ikke sådan, strukturerede tankekoncentrationer, ligesom den der fadervor. Det bliver meget mere sådan flow-agtigt. Ja, det er mere tovejskommunikation. Ja. Ja. Og bønden er envejs. Ja. Ja. Jamen, jeg tænker, intuition, det er facitter, man hiver ned. Ja. Det er ligesom på Google. Ja. Ikke? Jo. Det henter man også facitter. Ja. Uden udregninger. Ja. Men det er nogen andres facitter. Så hvordan ved du, om det er selvfølgelig, men princip, det modne frugt idé facit, ikke? Jo. Det, så den er lidt tyk. Men ja. Skal vi sige, der er pause indtil 4:15? Så kører vi lidt videre med energifelter og det her neurologiske videnskab. Den anden halvdel, som starter nu, så kører vi cirka fra 4:15. Så er meget velkommen til at komme med spørgsmål, fordi det er det er lidt mere sådan praktisk. Nu kører vi lidt ind i, hvad er de her energifelter, for eksempel, som Martinus fortæller om. Her har vi nu lige fået overblik over alle de her forskellige tankeklimaer, som er. Altså, det er forskellige radiostationer, som vi kan stille ind på. Det er frekvenser, det er bølgelængder, det er, hvad er det? Det er energifelter. Der er nogen, der kan se dem. Det med at for eksempel kombinere det her tankeklima, kan se de her energifelter. Martinus selv kunne jo se ting. Han har bare skitseret det lidt mere symbolisk. Vi kan se, at han ligesom der er forskellige lag af den menneskelige aura eller energifelt, ikke? Det vil sige, at der er forskellige bølgelængder eller frekvensbånd, kan man også sige. Her har vi det fuldkomne tankeklima og det fuldkomne menneske. Martinus sagde selv, at der vil komme nogle personer, som ville gå mere i detaljer med det her. Der er også kommet nogle personer, som er på udviklingstrin, som har de her evner til at se forskellige dimensioner af de her frekvensbånd. Og de har så lavet, det har så været deres livsopgave, ligesom at samle det her i en anden åndsvidenskab end Martinus åndsvidenskab. Martinus har ikke selv tid til at gå i detaljer med det, så der er altså kommet nogle andre, som har givet os det her. Det er så op til vores egen skelnævne at finde ud af, hvem er en falsk profet, og hvem er ikke en falsk profet. Altså, hvem siger sandheden, hvem er ligesom oprigtig og autentisk med det, de kan se, og hvem er bare nogen, som er ude for at score nogle kleinere, ikke? For at sige det sådan slang-agtigt. Der er jo rigtig mange, altså det der med, at vi kan skrive en bog, og vi kan holde nogle workshops og sådan noget, og det koster kassen at deltage, ikke? Og til at bare købe min bog og skrive, altså, så bliver en pengemaskine. Hvis vi passer på, at det ikke bliver en pengemaskine, der kan man ligesom bruge skældnævnet og se, hvad er det her for en person?
Er det en person, som prøver at sælge mig noget, og prøver ligesom at suge nogle penge fra mig? Eller er det en person, som virkelig har et talent, der er et højt udviklingstrin, og er i stand til at videregive information, som måske kan være interessant for mig? Okay? Så den der skelne, jeg er nødt til lige at benytte sig af. Her, den her person, som har lavet det her skitse over det er lyslegeme, kalder hun det. Det er et frekvensbånd, som hedder lyslegeme. Det er også det, vi kender som afrørende og chakren, at det er det, de snakker, når vi snakker om afrørende, så er det lyslegeme. Det er et meget lille frekvensbånd af hele det her energifelt, alle de her frekvenser og bølgelag, vi taler om i det synlige, i det usynlige, altså de her tankebinder, som vi tidligere taler om. Hvis I er interesseret, så kan I, der er jo en hjemmeside hernede, som I kan gå ind på og læse mere om det. Det, der ligesom går igen her, det er, at vi kan se, at der er et legeme herinde. Der er nogle chakraer af forskellige farver, altså frekvenser. Så er der nogle lag, ligesom Martinus havde det, og de her lag er så kodet her og forklaret, hvad det er for nogle her. Der er 15 primære chakraer, hvad de hedder, og lidt forklaringer om de forskellige ting. Der er for eksempel et chakra, som er nede i jordens kerne. Jeg mener det, er det ikke 13'eren? Jo, 13'eren her er nede i jordens kerne for eksempel. Så vi ligesom har en energiflow nede fra jordens kerne, inde i vores eget energisystem, som levende væsener på jorden. Martinus fortæller jo, at vi er nervecellerne på jorden. Så på en eller anden måde er vi nødt til at være forbundet med jorden energimæssigt. Så det giver jo egentlig mening, at der er en energiforbindelse med selve centret i jorden, altså jordens kerne. Og det, vi skal tænke på, at nu er vi inde på det usynlige plan. Altså, det er jo stadig noget skabt, men det er jo ikke fysisk, det her. Så det er ikke den fysiske jordkerne, det er jo ikke fysisk jordkerne, hvor der er ligesom energicentrum. Og chakra, som vi så også har et lille forbindelsesled med her, via det her. Alle de her forskellige lag kan man så gå ind og studere lidt videre, hvis man er interesseret. Hun fortæller også om mange andre energifelter, som vi har, eller åndelige legemer. Den her hedder krystallegemet, det vil sige, at der er andre frekvensbånd end lyslegemet. Altså det aura og de der chakra, som vi er vant til for hele New Age, det er det eneste, de snakker om, det der aura og bla bla bla. Ikke? Det er meget, meget lille frekvensbånd. Vi har et krystallegeme ifølge hende. Altså vi skal tage det her som teoretisk perspektiv, ikke? Ikke bare slutte rødt. Det teoretiske perspektiv, vi undersøger, det ser, om vi kan blive inspireret af det personligt, hvis vi ikke, så forkaste det. Der er noget, der hedder åndslegeme, Illumeradonna åndslegeme. Der er, Rasha-legeme her. Så der er mange forskellige anatomiske, altså der er noget anatomi her, åndelig anatomi. Anatomi, som er meget udetaljeret i den her åndsvidenskab. Altså jeg har selv været på cirka, jeg tror jeg har været på 13 workshops med dem her siden 2010 startede jeg og interesserede mig for det her. Det her, det hedder RJ Hydroacoustic Body, altså RJ Hydroacoustisk Legeme. Det vil sige, at kroppen her igen, og der er noget halløjse der. Så, og det er meget detaljeret. Her, det her hedder plasmalegeme. Vi ser, der er nogle lotuser her. Plasmalotuser. Der er for eksempel, hvis man ser her, der er både op og nede og til siden. Altså på de her, det er ikke chakra, det er lotuser. For chakrasystemet, det er lyslegemebånd. Det her, det er andet frekvensbånd, ikke? Så vi ser, der er ligesom seks her, der er foran, bagved, til højre og til venstre. Op og ned, og det er der faktisk også i det, vi kalder lyslegemechakra. Det er der ikke ret mange, der ved. Der er heller ikke ret mange, der ved, hvordan det lyslegemechakra faktisk bliver skabt. Altså, hvad er dynamikken i lyslegemechakra? Det er der ikke så mange, der ved. Det forklarer, kan man også forklare. Men det her er altså et andet frekvensbånd i lyslegemebåndet, det er plasmalegeme. Så har vi her, ligesom Martinus har hun, det er ligesom det ufuldkomne menneske, det er den her. Der er nogle blokeringer og forskellige ting, man kan se. Det er stadig plasmalegeme. Og så har vi det fuldkomne menneske, vi kan se, der er ligesom en kerne. Altså en, man er bevidst om noget evigt inde i kernen.
Der sker en energi udveksling mellem kernen og alle de her, i det her tilfælde, fem lag af plasmalegeme, energilegeme, altså energifeltet, som er på det her frekvensbånd, hvor plasmaen er. Og plasmaen er meget tæt på X1, det er meget mere tæt på X1 i tæthedsgrad, end for eksempel den almindelige aura, som vi snakker om, med de der chakra og farver og sådan noget. Så her kan vi se, at hun forklarer ligesom, at energien, hvis vi forestiller, at X1 er inde i midten i kernen, så udstråler energien, går ud fra kernen og ud gennem de her plasmalag, og så vender den tilbage igen til kernen. Og det er meget interessant. Martinus fortæller lidt på samme måde, hvordan energien kommer for det evige, for jaret går ud i bevægelsen i X3 og vender tilbage til X1. Den der åndedrag, ikke? Jeg skal lige spørge. Ja? X1, er det energi? Nej. Nej, vel? Jeg vil ikke sige noget om X1. Det siger den her umand. Nej, det er kun energi. Ja, men det er det ikke. Jo. Det er stillhed. X1 er stillhed. Her, der er en anden person, hun hedder Barbara Ann Brennan, der er en hjemmeside her. Hun kan se de her ting. Og hun starter faktisk med at være NASA-forsker ved NASA, altså astrofysiker, og studerer det og arbejder på NASA i mange år, og så begynder hun at kunne se de her energifelter, og så startede hun sin egen praksis, det er 20-30 år siden, og hun bor i Florida, det gør hende den anden dame også i stor hjemmesiden på, de bor begge i Florida, forskellige steder, øst- og vestkysten, og hende her har faktisk en skole i Florida, hvor man kan komme, og man kan lære de her ting at gå i skole og se aura og sådan. Vi kan igen se, at de her lag går igen. Det er så lyslægene, vi snakker om her. Det er frekvensbånd lyslægene, menneskelige energifelt. Her er man ligesom delt op i de syv, som hun kan se. Brennan hedder hun, Barbara Ann Brennan. De hedder så Brennan Bodies efter hende. Hendes efternavn. Vi har æterisk lægeme, følelseslægeme, mental lægeme, astral lægeme, æterisk, templat lægeme, celestial lægeme, hvad er det, sådan himmel lægeme eller hvad? Stjerneagtigt, ikke? Stjernelægeme. Og æterisk templat lægeme. Det er vi så inden for det her lyslægeme frekvensbånd, som er meget begrænset. Der er der altså endnu underopdelinger i syv, som hun kan se. Der er jo sikkert flere. En fra en anden fra Florida sagde, at der er 15 primære chakra, det vil sige, der er 15 primære lag, frekvensbånd af lyslæben. Så der er hele tiden underinddelinger af noget, ikke? Det æteriske lægeme er faktisk også det fysiske lægeme. Fysisk æterisk er stort set det samme lægeme. Der er bare, vi har nogle blokeringer, så vi ikke lige kan mærke et æterisk fysisk så lidt længe. Hvis vi nu går ind og kigger på vores nervesystem. Fordi Martinus siger jo, at vores nervesystem er en modtager- og afsendersystem, som er døren ind til den åndelige verden. Det er en port ind til den åndelige verden. Det nervesystemet er både fysisk og åndeligt. Hvorfor er det det? Men det er det, fordi nervesystemet er det fysiske legeme, og for at det kan være en port ind til det åndelige, altså det ikke fysisk usynlige dimension, så er det nødt til at være, den port er nødt til at gå begge veje, det vil sige, at den er både nødt til at være, have en dør, der åbner op til det fysiske, og en dør, der åbner op til det åndelige, ellers er det ikke en port, så kan man ikke, kommer man ingen steder, hvis det er bare fra fysisk til fysisk. Det er nødt til at være fra fysisk til åndelige, og fra åndelige til fysisk. Så den her port ind til den åndelige verden, som vores hjerne- og nervesystem udgør, især centralnervesystemet, er en antenne, siger Mathias. Det er en antenne, hvor vi kan blive dagsbevidste om alle de her tankearter, tankeklimaer, som vi kan se i vores energifelt. Det, som den antenne kan modtage, altså vores nervesystem kan modtage af de frekvenser, det er det, vi bliver dagsbevidst om. Vi er jo ikke dagsbevidste om det åndelige, vel? Der er ingen her, der ser, har I set noget åndeligt, går I ud fra. Og hvis de kunne, så turde de nok ikke sige noget. Nej, det tør vi ikke afslutte. Nej. Så derfor har vi det fysiske nervesystem, ikke? Fordi at det er ligesom antennen. Fordi nu er vi inkarneret.
Det vil sige, at vi har et nervesystem. Hvis man er ikke inkarneret, altså hvis man er et åndeligt væsen på et åndeligt plan, så har man ikke et nervesystem. Altså forskellen mellem os og de her usynlige væsener, det er jo, at vi har et nervesystem. Der var jo et tidspunkt, hvor vi ikke havde et nervesystem. Vi var åndelige væsener, vi var ikke inkarneret. Men så har vi fået den gave, det er at få et fysisk legeme til lågens. Det skete jo så ved, at der skete en befrugtning. Og vi kan se, efter befrugtningen, der vokser det her legeme. Og i det her legeme er der et nervesystem, en hjerne og et nervesystem, som vokser som noget skabt. Altså nervesystemet er noget skabt. Det er altså en begyndelse, og det har en afslutning. Og øjnene er også en del af et nervesystem. Der sker faktisk det i fosterets integrationsproces af øjnene. I begyndelsen er der slet ikke nogen øjne, og så er det samme væv, som hjernen er lavet af, så vokser sådan to stilke ud. Lige så stille, og efterhånden som den her fosterets integrationsproces går fremad, så bliver de der to stilke for hjernevæv, det bliver til to øjne. Så øjnene er faktisk en del af vores nervesystem. Den eneste del af vores nervesystem, som har kontakt til ydersiden, ellers er hele nervesystemet er jo inde i os. Så øjnene er en forlængelse af nervesystemet. Vi har også en hel masse sådan nogle nerver til at operere alle musklerne og organerne og sådan nogle ting der i vores fysiske legeme. Det her er lidt mere symbolisk illustreret. Vi kan se, at der er noget mikroelektrisk strøm, som strømmer gennem det her nervesystem. Hjernen er meget vigtig, meget central organ. Det er det eneste organ, som er totalt beskyttet af knogler. Og også hele ryggradsnervesystemet er også beskyttet af knogler. Så har vi alle de perifære nerver herude, som er mindre. Altså vi kan godt miste en arm, uden at vi dør. Men hvis vi mister noget i hjernen, det er ikke så godt. Her har vi så hjernen. Ledningsværk i hjernen. Det er faktisk en fysisk hjerne, altså som er lige, som man har isoleret hele nervesystemet, altså ledningsværket fra hjernen af. Og vi kan se, hvorledes der er ligesom sådan nogle tråde eller ledninger eller fiberoptiske netværk, som går rundt i hele hjernen. Og det er så det, Martinus kalder antennen. Det er det skabte. Det er noget skabt, vi har, som kan opfange de her åndelige impulser og gøre os bevidst om dem. Man kan sige, at det åndelige er noget indre, altså vi kan blive bevidst om noget indre, nogle tanker for eksempel, ved at vi har et hjernesystem, et nervesystem, hjerne- og nervesystem. Hvis vi ikke havde den her antenne, så ville vi opleve på en anden måde, altså hvis vi var åndelige væsener og ikke havde fysisk legeme, så ville vi opleve direkte den primære virkelighed, altså alle de her energifelter, som vi så før. Så vil vi kommunikere på en helt anden måde. Men fordi vi har fysisk legeme, så har vi et nervesystem, og derfor er det interessant for os her at kigge på det her nervesystem, og hvordan det fungerer, fordi hvis det virkelig er, som Tino siger, en dør ind til den åndelige verden, så er det interessant at, for mig i hvert fald, at finde ud af, hvad er det for en dør? Altså, hvad er der på den anden side af døren? Ikke? Hvordan virker døren? Her kan vi så se, at når de her tankeimpulser kommer fra den åndelige usynlige verden, fra alle energifelter, fra forskellige frekvensbånd, ikke? Så opfanger vi vores antenne. De her neuroner sidder inde i de her ledningsværk her, så vi kan se. Og der er strøm, som bliver induceret i de her ledningsværk, og det er det, der gør, at vi kan blive bevidst om de tanker, som er genstande på det åndelige plan, ikke? Her ser vi et ledningsbundt.
Og her har vi så det der ledningsbund fra før. Det her var en animation af det. Men vi kan se de der fiberoptiske ledningsværk, hvordan det ligesom ruter al den der mikrostrøm, som kommer, som bliver opfanget. Det var sådan en antenne, som vi opfanger de her åndelige vibrationer med. Vi opfanger dem med, med antennen, det vil sige, den åndelige del af antennen må opfange de åndelige vibrationer på en måde omdannet til elektrisk strøm. Jeg har ikke helt forstået, hvad den foregår. Jeg kan forestille mig, at der er noget med, der er magnetfelt, som kan inducere en strøm, mikroelektrisk strøm. Ikke? Der er også nogle nye forskning, som peger på, at vi faktisk har biofotoner, vi har et helt nervesystem, hvor det er lys faktisk, biofotoner, som kommunikerer på celleplan. Det er noget, der er biofotoner. Jeg ikke læser meget om det endnu, men det er, vi forestiller jer, at vi har et helt nervesystem, som fungerer på lys, altså lyskvanter, ikke mikrostrøm. Det her, det er mikrostrøm. Så hvis vi prøver at fokusere på mikrostrømmen, så det, man måler i hjernebølger for eksempel, det er jo frekvensen af den her mikrostrøm. Altså, hvor hurtigt er der nogle calciumioner, som oscillerer ind i hjernen på forskellige frekvenser. Der kan man så komme med nogle målinger, og man kan forudse forskellige mentale tilstande, man er i, afhængig af, hvordan hjernebølgemønstret ser ud. Men det er så antennen her, som vi alle har. Der kan selvfølgelig være nogle variationer i, hvordan den ser ud her. Det var bare lige et eksempel. Vi har altså tre inddelinger af vores nervesystem. Det autonome nervesystem, vagusnerve og centralnervesystem. Autonome nervesystem, det er det, som ligesom holder os i live. Det er det, hvis der kommer en fare, så først så fryser vi, og så skal vi ligesom finde ud af, skal jeg løbe væk, eller skal jeg blive kendt. Så det er ligesom den funktion der. Der er mange, der som sidder fast i det system, fordi at det er jo noget, der er nedarvet på dyreriget ved at overleve. Dyreriget er nødt til at have den her funktion, hvis vi får masse stress, for eksempel i hverdagen, så skal vi hele tiden kæmpe og overleve. Så vi kan ikke komme ud af det her frys-flup-kamp-nervesystem. Så er der det parasympatiske nervesystem. Det er det, der håndterer funktioner såsom hvile, parring og fødeindtagelse. Altså det er der, når der ikke er nogen fare på færre, så kan vi slappe af, og så kan vi hvile os og sove og spise og parre os, formere os og sådan nogle ting der. Men hvis der er fare på færre, så er det skiftet vi giver til sympatisk nervesystem, og det er det, som musklerne skal mere sådan i gang, så det er sådan mere ude i muskler, så løber hurtigt og sådan noget blod til muskler hurtigt. Men det er også stressrespons, ikke? Det er stressrespons. Der er ikke særlig mange tilfælde i hverdagen, hvor vi skal bruge det her system mere. Det er mere i sport og sådan noget, hvor det er for sjov og badminton, sådan en hurtig reaktion, ikke? Men selvfølgelig, hvis man går over en vej, og man kommer helt hurtigt, så er det godt at have det, ikke? Du skriver jo gedehjernen af, det man kalder reptilhjernen. Jo, der er nogen, der kalder reptilhjernen. Ja, det er det mest brugt. Jeg har ikke hørt det der gedehjernen. Ja, det er meget brugt i USA, gedehjernen. Det hedder Jason Kintel. Dr. Jason Kintel. Han kan det ikke gedehjernen. Det er det limbiske system. Det er to ord for det samme. Nej, men det er den der... geden, tror jeg. Jeg er ikke helt klar over, hvad det er, men det er jo noget dyrisk impulsivt. Altså, det er det limbiske system. Der er jo amygdala for eksempel. Ikke? Du har amygdala hijack, det er den der, hvis du er hele tiden... der er en fare. At hver gang vores system scanner hele tiden omgivelser, og så kommer, hvis der er fare, så er amygdala hele tiden klar til at kigge ind. Så kan du blive panisk. Men hvis der er ingen grund til at blive panisk, og du ikke kan slukke den, så er det gedehjernen. Altså, tror jeg, det er den måde, han forklarer det på. Men hvis du har en angst, eller du er bange for noget, så hvis du lige kan aktivere pandelappen ved at bare lige sætte et ord på, hvad det for en følelse, jeg har lige nu. Træk vejret. Ja. Men hvis du kan sætte ord på, hvad din følelse er, og jeg er bange, nu er jeg bange, nu er jeg vred, nu er jeg sur. Bare det, du kan sætte ord på, så er der aktiveret pandelappen, så
har du slukket for den der amygdala hijack respons, så stopper du panikken. Ja. Så gedehjernen, amygdala limbiske system der. Enteriske nervesystem, det har at gøre med fordøjelsen, det kender I af ham der, hvad er det, han hedder fra Aarhus Universitet, som har skrevet tarme i topformen. Olof Pedersen. Okay. Han siger, at vi har en hjerne hernede, vi har et helt nervesystem hernede, det er det enteriske nervesystem, som hele tiden fortæller, hvad der bliver optaget, og hvad skal der mere af, og hele tiden sender feedback tilbage. Parasympatisk har også en del at gøre med fordøjelse, det her vagusnerven også. Vagusnerven er interessant, fordi den ligesom er den nervesystem, som beroliger alle organerne. Det kommer ud fra hjernestammen, og så går den ned, og så beroliger den alle organerne. Så det modsatte af stressresponsen. Man kan aktivere den her vagusnerve ved at lave langsomme yoga-lignende eller tai chi-lignende bevægelser. Så er man med til at ligesom berolige sit legeme. Så kan man også se på, hvis man kigger på hjernebølgerne, hvis man har meget angst eller stresset, eller sådan, man er helt oppe og kører, sådan, hvad skal jeg? Så kan man se i beta-båndet, der er sådan en båndfrekvenser, at det ligesom buer ud her, der er for meget styrke op i de høje beta-frekvenser, cirka 38 hertz. Hvis man så kan bede en klient om at slappe af i tungen for eksempel, og bruge periferisk syn, så kan man se, at lige pludselig så begynder de der høje beta-frekvenser at gå ned og slapper personen af. Så man får det der rundede beta. Og det kan man også gøre ved altså bruge vagusnerven. Langsomme bevægelser, så stræk, yoga, stræk og sådan noget der. Og åndedrætter kan man også bruge, altså hvis man kan lave sin udånding. Mindst stopper så langsomt sin indånding, så stimulerer man også vagusnerven. Så blokerer man kamp-flugt-frys, stressresponser. Så der er mange små tricks, man kan bruge til at blokere det her sympatiske nervesystem. Hvis I ikke ved, hvad periferisk syn er, så kan jeg fortælle jer, at det er jo bare det der med, at man i stedet for at kigge, hvis nu kigger på den der glas med skeer, i stedet for kun se de der skeer, så ligesom inkluderer jeg alt andet, som er rundt i lokalet. Jeg kan stadig se skeerne, men jeg kan også ligesom skimte alt det andet. Det er periferisk syn, hvor man ligesom har det hele med, til med 360 grader. Altså hvis nu havde øjne i nakken, ikke? Det ville være perfekt periferisk syn, når man kan se sådan kugle. Kuglesyn, ikke? Den her vagusnerven, den er altså bro mellem autonom nervesystem og central nervesystem, og den ruter de her impulser frem og tilbage mellem de to nervesystem, og den er associeret med fortid og fosterets integrationsproces. Det er altså med fra begyndelsen til at integrere de her to, eller de her andre nervesystemer. Så er central nervesystemet meget vigtigt. Der er det faktisk, når man læser en bog, for eksempel, man sidder stille og læser, der er ikke vigtigt at bruge nogle muskler andet, end måske lige holde bogen og bevæge øjnene. Det er meget lidt muskelkraft, der skal til det her. Der er ikke nogen fare på færd. Vi er færdige med det der parring, hvile og fødeindtagelse og fordøjelse, og der er vi helt afslappet, og så kan vi sidde og få noget information ind. Det centrale nervesystemet der. Det er associeret med fremtid, bortgang, opstandelse, altså døden, det at man går bort, og også den der abstrakte tænker- og forestillingsevne. Det er ikke det konkrete, som det er her. Der er noget far på færd, som Martinus også kalder det der. Så tanker for neden, det der man skal bygge et hus, så skal man kende alt, hvad man skal bygge et hus, så tanker for neden, alt det praktiske. Ikke? Lave en bil, eller gå på arbejde, eller bjerge føde. Her er det mere de tanker fra oven, ikke? Det er det åndelige, det abstrakte, det usynlige. Jeg sidder og læser livsbog, for eksempel, det tredje testamente. Altså, hvad er det for nogle tanker, der er her? Intuitionsbaserede tanker. Altså, der er en person her, som har kosmisk bevidsthed, som sidder og skriver nogle ting ned. Det vil sige, det er ikke bare en almindelig bog. Det er altså tekster, der er baseret på intuition. Det er intuitionsbegavelse. Og hvis vi sidder og læser det, så får vi faktisk ligesom tuner vi os ind på de her tankearter, som ligger bag ved teksten. Og så kan vi få en aha-oplevelse. Når vi får den her aha-oplevelse, det er ligesom ressourcetilstand.
hvor vi ligesom blev løftet op. Hvorfor? Jamen, det er fordi, det er en frekvens, tanker en frekvens, og det er kommet ind, og det er blevet bevidst. Vores antenne har modtaget det via vores øjne. Vi sidder og læser teksten, og der er altså noget der, som vi ligesom kan mærke, vi er blevet åndeligt næret af den her vibration. Ikke? Det behøver selvfølgelig ikke kun at være Martinus, det kan være andre bøger. Det er lige præcis det, som vi er inspireret af. Det er der, det virker bedst. Altså det, vi er passionerede omkring, eller har entusiasme omkring, det der er vores hobby. Lige at vi lige beskæftiger os med lige præcis det, som gør, at vi har glæden med at være til. Det er rigtigt for os, ikke? Hvis det ikke er det tredje testament, eller Martinus, eller hvad det er, ude at cykle, eller rejse, eller... Det er meget individuelt, hvad det er, der lige gnister. Og giver os den der... hvor er det så? Fuld af... Hvad? Man gider så om hver morgen, når man står. Ja, det er lige, man kan ikke vente med at stå op, vel? Og det gør jeg. Det er godt. Du har fundet den. Så her har vi så igen de her syv lemmer på lyslægefrekvensbåndet, som vores nervesystem, antennen, kan modtage frekvenser fra, for eksempel. Men Martinus siger, at vi har jo de her seks grundenergilemmer. Hvilke af dem her så har været, det ved jeg ikke. Jeg kunne forestille mig, at de alle syv var noget af det gule her, en del af følelseslægene, måske. Jeg ved ikke, om det der metallemme er en del af det der, det aner jeg ikke. Men det er jo ikke det evige, det er jo ikke det, vi er. Det er jo bare vores lemmer, det er det, vi oplever med, skal vi huske på. Ikke? Vi er jo evige væsener, vi har et jeg, og vi har den her skabeevne, hvor de her grundenergilemmer kommer fra. Altså, vi har et nervesystem, som kan modtage og afsende forskellige tanker, afhængig af hvilket udviklingstrin vi er på. Igen har vi de her tanker, vibrationer, tankeklimaer, som vi kan stille vores hjerne- og nervesystem ind på, og dermed få en eller anden oplevelse af livet, som er inspirerende for os. Ikke? Det er det, vi går hele tiden efter, hvad der er inspirerende for os. Hvad er det, vi er sultne efter? Om det så er at hjælpe andre mennesker, eller at gøre noget, som vi selv har lyst til. Altså, det er jo det er helt okay, fordi at det er lige præcis der, hvor vi er på det udstrin, vi er på, der skal vi søge det, som vi er sultne efter. For det er det, der giver os glæden ved at være til. Og det er glæden ved at være til, det er ligesom det, der er det vigtigste i livet. Hvis man ikke har glæden ved at være til, hvorfor så være i live? Så... Hvordan finder man så den glæde? Altså det må I godt komme med input omkring. Det kunne være interessant, hvordan man finder den glæde. Jeg vil sige, det er hvert halv overbevisning. Ja. Halv overbevisning. En opning. Ja, kan du sige noget mere? Ja, altså en overbevisning, det er, at når man har jo det der med, man siger, at dø for alt, hvad du har kært. Og så må det være en overbevisning. Ja. Dø for alt, hvad du har kært. Ja, altså hvis vi tager fredskæmper under ja. Krigen. Ja. Når de gik ud og lavede sabotage, de ja. Ved jo ikke, om det kom tilbage. Nej. Men de gjorde det. Ja. Og det er deres overbevisning. Ja. At det ville de gøre, det skulle ja. De gøre og sådan noget. Det var ikke noget, der var... til diskussion, kan man sige. De var reddet til at dø for det. Ja. Ja. Og det kan man sige, det er jo... Altså, jeg har det samme problem. Jeg har fået at vide, at jeg har et hjerteproblem, og jeg kan dø af det. Ja. Men det, den fuldt, den har jeg ikke fuldt. Ja. Jeg følger min egen overbevisning om, hvordan jeg skal gøre. Det er godt. Jeg tager et ansvar for det, jeg gør. Ja. Det er ikke sådan, at jeg ikke gør noget. Nej. Jeg tager et ansvar for det. Ja. Det er min overbevisning, og det er det, jeg gør. Ja. Hvad er det så, du ikke kan vente med at stå op om morgenen med at gøre? Jamen, det er alle de ting, jeg er i gang med. Ja. Det er et projekt, jeg er i gang med. Ja. Det er en overbevisning ja. Af det, jeg gør. Ja. Og så glæder jeg mig til det hver dag. Ja, og så er der ingen, du kan
få at tjene på det. Det er gratis. Ja. Faktisk, hvis du begynder at få penge for det, så vil du synes, nej, det gider jeg sgu ikke. Nemlig. Alt det, jeg ikke har fået penge for, det er det bedste, jeg har gjort. Jamen, det er rigtigt. Ja. Jeg har hjulpet det på et hæsteland i 4 år. Ja. Jeg fik ingen penge for det, og jeg arbejder fra morgen til aften hver dag. Ja. Og det er det bedste, jeg har gjort. Ja. Alle de ting, hvor jeg ikke har fået penge for det, det er det bedste, jeg har gjort. Ja. Så du lever allerede i det pengeløse samfund? Ja. Så lykke med det. Men det kan jeg jo ikke, for det er jo en verden, som jeg er med i. Jo. Nu er samfundet på det udviklingstrin, det er på, og der er penge, og det er jo nødt til at forholde os til. Ja. Men de har lavet undersøgelser om børn, som godt kunne lide at tegne, og så lavede de tegninger, og... De var bare helt væk i de der tegninger eller maleri eller hvad det var. Men så hvis pædagogen kom og sagde, nej, hvor er det fint, og så gad det ikke med. Så det er, når de får en eller anden ydre autoritet, som siger noget, nej, hvor er det godt, ligesom penge, du får løn, nej, hvor er det godt, de har nogle penge. Så ligesom, ja, det, man mister den der magien, ikke? Den der. Og derfor, jeg har lavet en sandkasse, stor sandkasse. Ja. Og det er jo den allerbedste sted, man kan komme. Ja. Fordi når du laver et eller andet, så gør du sådan her. Så er du væk. Ja. Starter du forfra. Ja. Starter du en teori ting her, men du udvikler dig. Ja. Gør du sådan her. Ja. Og så bliver du ved. Gør du sådan her, og så bliver du ved. Så derfor en sandkasse, der kun består af sand, faktisk. Ja. Så kan du have nogle få hjælpemidler til det. Og ligesom der kommer lidt struktur på det. Ja. Men meget lidt. Ja. Det er processen. Ja. Jamen det er det, det er. Fordi det er processen, det er rejsen, der er vigtig. Det er jo ikke destinationen. Det er ikke der, hvor du skal hen, der er vigtig. Nej. Det er selve turen derhen. Fordi når du så er kommet derhen, så er det sådan, hvad så? Hvad skal jeg nu? Ja. Så er det jo nødt til at starte en ny rejse. Ja. Det er det der med, at, det er derfor, at det der med målet og at sætte sig et mål ikke virker. Fordi hvad er det, du siger, for eksempel, når jeg... Hvis du nu sætter dig et mål, når jeg får den her nye Peugeot 3008-bil, ikke? Så vil jeg blive glad. Hvad er det, du gør? Du implikerer, at du ikke er glad nu. Du vil ikke være glad, før du får den bil. Kan du se det? Målet, det er som skiltet. Det er, hvad jeg hen. Det er processen af det, ja, men det selve målet, det er din tilstand, din sindstilstand, ikke? Hvorfor kan du ikke bare være glad nu? Altså, forestil dig det, at nu har jeg den der bil. Jeg har den der bil, og hvad det nu er, man ønsker sig. Nu er jeg glad. Hvordan føles det, har jeg det? Og du er glad den? I morgen, ja. Og det er processen. Ja. Den er der hele dagen. Ja, og det er den tilstand, du er. Det er tanke. Det er den tanke, du stiller ind på, som du siger. I stedet for at stille ind på det der, han er dårlig, han dør snart, så kan du bare lige stille din tanke ind på, nej, det er ikke dejligt vejr. Nej, nu skal jeg ud og lave det der i haven og sådan noget. Kan du se det? Ja, det du fokuserer på, det får du mere af. Hvis du fokuserer på, at jeg er ikke glad for, at jeg får den der bil, det er målet, ikke? Så fokuserer på, at der er mangel, der er en mangel, og du er ikke glad for sur. Ikke? Kan du se det? Jo. Men det er jo noget med forventninger. Hvis du ikke har nogen forventninger, ja. Så er du klar. Ja. Fuldkommen klar. Ja. Ingen forventninger overhovedet. Ja. Er til dig selv eller til nogen andre? Nej. Det er et godt sted at være, hvis vi kommer hen, hvor der ikke er, nogen forventninger. Fordi hvad så? Så er det også det, man kalder open-ended, ikke? Når man skal afsted hen, eller starter et eller andet, en proces, eller børn starter en leg. De ved ikke, hvor de ender op. Det er det, du ikke ved. Så det lader du være åben, det lader du være uvist. Det er den der uvisthed, at magien finder sted. Ja. Hvis du har planlagt det hele, skal nogle mål, så stresser du dig selv, ikke? Jeg er her, men jeg skal være der. Den der, det er jo stressen. Men hvis du ikke ved, hvor du skal hen, hvor det er åben, og du er i den der uvished, og du er okay med, at du ikke ved, hvor du skal hen, og du ikke planlagt det. Ja, men hvis du er okay med det, ja. Så kommer du ind i tilstanden. Og det er tilstanden, det er der, du er glad. Yeah.
aften, der var en gang en diakonisse. Der var jeg meget ung, altså. Hun sagde, forventningens glæde er den største. Ja. Det er helt præcis rigtigt, fordi hvis vi nu kigger på dem der, som har et mål, der satser et mål, nu vil jeg have den her bil, lige inden de får bilen. Lige der, lige dagen før, fordi nu skal jeg hen for forhandleren. Lige der, der er glæden. Den der forventning. Men så når de har fået den og kørt den i 14 dage, så er det væk. Og så bagefter, så er det sådan, så er de skuffet, fordi de havde den. Så det, du skal tænke om, det er, at du skal ligesom den der forventning lige inden du får den. Det skal du prøve at forestille dig, at den også er efter. Og så ligesom, hvordan den der forventning, lige inden jeg opnår min mål, hvis jeg nu kunne have den efter, jeg opnår min mål, ikke? Men hvis du ikke ved, hvad målet er, så er det lidt lettere, ikke? Så er der mange muligheder. Ja, det er det. Så åbner der sig sandsynligheden og mulighederne, ikke? Ja. Det er også derfor, man ikke skal have fordomme. Ja. Fordomme, det lå så fast. Men er det en fordom, at man ikke skal have fordomme? Ja, det kan det være. Det kan det være. Afslør. Nej, det er helt rigtigt. Selvfølgelig skal man ikke have nogen fordomme. Fordi så låser man ligesom fast, men indskrænker alle mulighederne. Ikke? Det er et meget lille område. Ja. Men ham Per sagde, at nogle gange kører til kl. 18. Altså, ja, vi må gerne gøre, vi har ikke tiden her. Vi er ude for tid og rum. Vi er ude for tid og rum. Ja, du kan måske. Men så må jeg jo, I må jo bryde ind med, hvis jeg har noget i... synes I vil uddybe, eller synes er interessant, eller absolut skal kommentere lidt på, så det bliver lidt mere løst spørgetimeagtigt, ja? Det nordiske fredselskende menneske, og hører den til det der. Hvad for noget? De nordiske mennesker, som er fredelige, hvor hører de til i den streg? Vi kan jo ikke komme helt op til forskningsministeriet.